Hvad sidder vi til, der skal lave en spørg vi til nummer 20. Og Victor har spørgsmålene. Ja, første spørgsmål. Hvad hed din første drømmepige? Julie. Okay. Andet spørgsmål. Hvad var din første kæreste? En, der hedder Annika. Annika. Okay, nummer 3. Hvem var du slås med? Hvad? Hvem slås du med, da du var 2 år? Fucking mommy. Nej, han levede ikke. Så var det en af mine venner, der hedder fucking Oliver, og han skulle bare flækkes. Okay, nummer 4. Hvad er dit kælenavn? Villard og Viggo. Okay. Nummer 5. Afgørende sidste spørgsmål. Hvor mange du knælder med i dit liv? 0. Okay. Det var den for den her gang. Selvom der kom et mærkeligt spørgsmål der til sidst. Men ellers så var det de 5 spørgsmål, som jeg havde fået fra mine klassekammerater. Og vi ses.